Ja, hej så, og ja, nu jeg er over hos en af mine venner, og det er faktisk ham, der sidder og filmer lige nu. Så jeg har lige hjulpet ham med at komme lidt level op og en til custom. Så ja, men lad os se hvordan det går, og jeg håber virkelig, og som I måske har bemærket, så spiller jeg ikke med min guldballista. Men det er måske også fordi, at jeg er over ved min ven her. Og han er lige ved at have guld til sin ballista. Og det var lidt heldigt det der. Det var faktisk mere held end det var godt. Så. Men ja, så det næste. Nej, lugter! Og hvad fanden var det, jeg lige sagde? Der er så lige to. Jeg går ikke derop igen, fordi nu bruger jeg den her. Og så er den der smuttet heroppe. Bum. Nej, dang it. Jeg tror, jeg bruger den her nu. Jeg skifter ret meget. Men jeg håber virkelig også, at I vil skrive, hvis der er flere. Hvis der er flere videoer, I vil have herfra. Og så kan I sige, om de er bedre, end dem jeg laver derhjemme. Eller om de er dårlige. Det må jeg faktisk gerne lige skrive. Ja, men også, jeg håber også virkelig meget, at I vil synes, at den video, jeg har lige uploadet en video med nogle tips, og en måde at blive god til quickscope. Så, men jeg tror godt, jeg også lige kan forklare den en lille smule her. Det er, hvor man sådan stopper, og så man lige zoomer ind. Sådan i et sekund eller to. Men jeg gider ikke at sige for meget, fordi så skal I nok hellere se den anden med tips. Der var lige han havde sejt emblem. Jeg havde næsten lidt ondt af ham. Lige går og nok den her bitch. Nå. Det er ikke så godt. Men også, jeg håber, vi gjorde også tidligere her i dag, der hjalp vi hinanden med at klare sådan nogle ting, så man kunne få de der, hvad nu det hedder, de der farver der. Skins, ja. Skins. Det, der var jeg faktisk, der har han, eller Niklas har med, her, han fik, han skulle have med sin kniv, så fik han lige 2 farver, helt gratis. Haha. Nu skal jeg lige se, om der er ikke en... Ej, jeg tror bare, jeg tager den her. Så kan jeg lige gå op og smadre den. Ja, sådan kan man også gøre. 1, 2, 3, go! Bum. Sådan. Så lige med at se. Bum. Bum. Nej, det gør vi ikke. Selvfølgelig gør vi ikke. Shit. Jeg er ikke så god. Men det er nok fordi jeg også prøver nogle andre våben. Men de er ikke dårlige, vil jeg lige helst sige. Jeg så lige random bitch. Aha. Dead. De andre har fået UAV. Not so good. Dang it. Men også, jeg tror også, at den næste kamp, det bliver Niklas, min ven her, der spiller den. Jeg ved ikke, måske. Det
Altså, det var faktisk ikke meningen, at vi skulle komme til at lave en video sammen. Det var faktisk slet ikke meningen, at vi skulle herover, men så, ja, vi har lige tabt. Ja. Så en 12-13, det var ikke så godt. Hvad siger du? Så en kamp til. En kamp til? Okay. Ja. Ja. Også, jeg har også lige givet ham en 6. en, som jeg tror måske han vil kunne bruge til sin våben. Men så lad os... Drone. Det er en god en. Og som I kan se, jeg har givet ham... før så var han på 2 blot før jeg tror jeg. Nej, hvor? Var du ikke på 2? Den jeg skulle da restartet. Jeg var på 6. Var du på 6? Ja, du gav mig 6. Nå ja, det er rigtigt. Nå jo, det var fordi jeg var nummer 2. Fuck, hvor vi dumme. Fuck, det var fordi jeg var 2'er. Dang it. Det er lige meget. Den her tror jeg måske godt han. Men Niklas, jeg kender en rigtig god kombination med den der. Du sætter bare. Men du har den ikke oppe i nok level endnu. Ja. Men hvad skal jeg tage på her? Det er lige meget. Du tager bare. Stop og... Bum. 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 Tactical mask. Bum. Og bum. Så ja. Drone. Så lad os se om jeg kan vise noget bedre. Altså, jeg har også GTA. Det har min ven her også. Men det er bare ikke sikkert, at jeg kommer til at lave så mange GTA-videoer. Det kan jo altid være. Ja, jeg tror, der kommer et par GTA-videoer. Jeg skal bare lige hilse at sige, at jeg har en Zampono, som jeg kalder den. En Zampono. Zampono. Og der sidder en bitch. Det var en bitch. Boom, bitch, get off the way, get off the way. Er der ikke en tilbage? Det var lige min teammate her, der lige snakker om. Hvad døde jeg? Det var ikke så godt. Men jeg kender også nogle gode steder at være her med drone. Som I kunne se, jeg hoppede op i et ret godt spot lige før. Det var lidt risky. Risky! Løb! Løb! Jeg er heldig, hvis jeg overlever det her. Det er farligt, det her jeg laver. Nå, der var ikke nogen deroppe alligevel. Shit. Nej, jeg kan ikke få ham. Dang it! Dammit. Nej, what? What? Hvor var han? Nej. Dumt. Jeg tror også, måske, det er ikke sikkert, men jeg tror også, at min ven her, han kan levere en smule bedre. En smule bedre med ballista end mig. Godt og vel har jeg guld til den, men det er ikke lige sådan, jeg spiller med lige nu. Nej, venner. Få det over nakken. Jeg er lige smule heldig. Nå, der var jeg altså ikke mere heldig. Men nu det er så lige til heavy gunner tid. Så nakker jeg lige den. Og så er der nogen her. 5-7. Hop herop. Nej, dang it. Det var sgu en af dem. Pinligt. Men også, jeg skal også hjælpe ham med at få guld til det er svært.
Så det skal nok blive sjovt, det her. Som jeg lige kan lave. Det kunne ikke. Er der nogen deroppe? Nej, det var der ikke. Bum, jeg går lige sådan her, lige forvirrer dem. Vi går hen her. Bum, kigger, tjekker, skyder. Dræber. Ser. Jeg ved ikke helt om der er nogen deroppe. Dang it. Nå, men I må undskylde, hvis jeg ikke siger så meget. Men det tror jeg altid, jeg gør. Men også, det er måske også en lille smule, fordi at jeg også, det er rimelig lang tid siden, jeg har lavet en video, så det kan måske være derfor, at jeg ikke snakker sådan pisse for meget. Ja. Heldigt. Uheldigt. Aha. Ha. Det er den nye her. Med stok og farsmæk. Lad os se. Ja, okay. Lad os se. Anden forsøg. Kan jeg ikke gøre noget på den? Eller med det? Andet forsøg. De har JV. Det er jeg ikke glad for. Nej! Hvorfor den satan kan det være, han er så god med den? Ja, der fik jeg ham. Yes. Aha. Aha. Cup alone and happy. Home. Ej. Det er godt nok en dårlig. Kan nok nogen? Nope. Nope. Jeg bliver lidt irriteret, fordi jeg ikke kan finde ud af noget. Lige nu. Ja, men måske så kommer vi også til at uploade en video senere. Ja, endnu en. Men det er ikke helt sikkert endnu. Det kommer måske. Lad os håbe, at jeg får gjort det. Men den helt store overraskelse, det er, at jeg skal prøve at få 2 våben i guld. Eller hjælpe med at få 2 våben i guld. Det er ikke helt den store. Der er kun 1. Ja, okay. Nå. Vil du ikke have sådan DSR? Den klarer jeg selv. Okay. Så det var kun ballister. Skal jeg lige nok om? Nej! Hvorfor nej, for du ham ikke bare? Det havde ikke givet nogen mening, fordi... Så skulle jeg have taget den der våben væk. Hvad var din score? Min score? Den er pinlig. I was lucky. Det er måske også bare fordi, du er mere... Lucky. Yes. Det kan også være, fordi du er bedre til at spille derhjemme, end du er her. Ja, okay. Det kan måske godt være. Du ramte ham slet ikke. Det ved jeg. Hjælp. Kan jeg redde mig selv? Nej! Dang it! Jeg var også fanget. 2 runder tabt. Jeg ved. Men sådan, det skal jo. Nej! Det var det bare mig. Nå, lad os lige se det, og så slutter vi. Ja. Men ja.
rigtig mange tak for, at I så med, og vi håber, at I vil give det et like, og husk at subscribe og abonnere og alt det der pis. Så vi ses. Wow!